Danmarks start fra Grækenland med det samme. Når ikke at få Hoko vinder sin i målet, Gissel, til 5-1. Så gik der en lille smule hul, og Gissel er ved midten, før fire af portugiserne overhovedet er nået tilbage på egen banehalvdel. Og så en ændring igen. Ja, Savstrup bliver lagt frem. Ja. Martins. Og Gissel, han løber bare op på midten, ja, og så saver han den bold i mål. Og det her kan Portugal jo fortsætte med lige så længe de vil. Danmark er fint lige med at bytte mål. Ja.